Velkommen til denne her trafiksikkerhedsevent, som er arrangeret af Rådet for Større Færdselssikkerhed og Forsikring og Pension. En landsdækkende kampagne, som skydes afsted i dag, men hvor nogle kommuner har valgt at gøre en ekstra indsats, så det er det, som vi er en af de kommuner, som rent faktisk gør. Rettet mod kommunens ansatte, men i håb om, at kommunens ansatte virker som ambassadører, går hjem og fortæller historien derhjemme, men også at sprede det videre ud til andre borgere i kommunen, som jo også vil kunne se noget af vores kampagnetiltag i hele den kampagne, der hedder Kør bil, når du kører bil. Vi er jo male på vejen eller på parkeringsbåse for at give et af de budskaber, som det handler om. Og når vi overhovedet ved det her, så er det jo fordi, det viser sig, at opmærksomhed i trafikken er en afgørende faktor for rigtig mange uheld. Faktisk er 30% af køretiden hos mange borgere, der kører bil, 30% i gennemsnit, bliver brugt til andet end til at køre bil. Altså er hænderne på rattet og blikket rettet på vejbanen. Og vi kender det vist godt fra os selv, at vi heller ikke altid er lige koncentreret. Men altså 30% synes jeg, der er et skræmmende tal. Og når man så husker på, at hvis man kører 80 km i timen og kigger på sin telefon i 4 sekunder, og 4 sekunder, det er altså ikke længe, så har man kørt 89 meter, hvor man ikke har været opmærksom på, hvad der sker i trafikken. 89 meter, der kommer man altså rigtig langt. Bare med 50 km i timen giver det 56 meter i blinde, hvis ikke man er opmærksom. Og vi ved det jo altså godt med os selv, at vi ikke altid er lige opmærksomme, når vi kører bil. Man kan konstatere, at 46% af danskerne inden for det seneste år har været i en potentielt farlig situation på grund af uopmærksomhed. Hvor 21% siger, at det har de oplevet flere gange. 17% taler i mobil håndholdt telefon. Næsten hver gang de kører bil, er det i hvert fald af og siden de kører bil. 5% gør det ofte. Og 22% føler sig forpligtet til at svare, når telefonen ringer. Det mærkelige ved det er, at 26% de regner faktisk ikke med, at dem, man ringer til, de tager telefonen. Det er kun 14% af dem, som der egentlig forventer, de gør. Så det er jo ideen i hele den her kampagne. Gør hinanden opmærksom på, at alle de her tiltag, vi gør, de er altså bare farlige. Lad være med det. Kør bil, når du kører bil. Det her, det skaber opmærksomhed. Netop om uopmærksomhed. Og det er jo det gode, at vi får en dialog. Her der er det kommunens 5.000 ansatte, der bliver informeret om, at det er fornuftigt at køre bil, når man kører bil, og ikke beskæftige sig med alt muligt andet. Og hovedformålet det er jo at nedbringe antallet af trafikdræbte til skadekommende i trafikken. Færdselssikkerhedskommissionens handlingsplan frem mod 2020, den vil jo gerne have, at vi kommer ned på de 120 dræbte og 1000 alvorligt til skadekommende og 1000 lettere til skadekommende. Det er jo et mål, man gerne vil nå meget tidligt. Hvis vi går tilbage i 70'erne, så var vi over 1000 dræbte om året i Danmark. I øjeblikket der er vi nede under 200, og hvis vi kan komme ned på 120, jamen, så er der virkelig nået meget. Udover de menneskelige omkostninger, som jo altid er til stede, så er der også en samfundsøkonomisk besparelse. Og siden 2000 og frem mod 2012, så er samfundets rent faktisk sparet 71 milliarder i udgifter til sygehusvæsen, resocialisering osv. I næste uge der kører politiet en landsdækkende kontrol, og der er vi ude i hele landet, samtlige politikreds, hovedsageligt selvfølgelig færdselsafdelingerne, men også de almindelige beredskabskolleger, de er ude og er opmærksom på, hvordan folk digiterer sig, at de ikke sidder og håndterer GPS og mobil og råber og skriger om til bagsædet, hvis der er unger, der er lidt uvorne, eller spiser madpakken og kigger andre steder hen. Det er vigtigt, at når man sætter ind i sit køretøj, så er det altså et arbejde. Det er et arbejde at køre bil, og man skal være opmærksom hele tiden, så vi kan nedbringe de her uheld, hvor der er uopmærksomhed indblandet.